monotoniforhold. Og det betyder, det er sådan set bare, at hvis man har en funktion, kan vi tage en graf med den, måske sådan der, vi kan også bare lade den fortsætte ud af. Så monotoniforholdet, det er bare at kigge på, hvor er funktionen voksen, og hvor er den aftagende. Så vi kigger på den her, det kan vi jo aflæse direkte af grafen. Den vokser, indtil den kommer herop til. Så lad os sige, det er 2. Så er den aftagende hernede til. Det er måske 4. Og så er den voksen igen derop til. Det er måske 7. Så nu kan vi altså skrive, at vores funktion, det var f her, den er voksende i et eller andet interval. Og det man kigger på, det er altid x. Det er altid på x-aksen. Så for de x-værdier, der ligger her, der er den voksende. Det vil sige måske fra minus 3 her, og så op til 2. Så den er voksende i det interval, der går fra minus 3 op til 2, hvor både minus 3 og 2 er. Så er den aftagende. I et interval, den er aftagende her, og det var så fra 2 og så op til 4. Så intervallet fra 2 til 4 er aftagende, og begge, 2 er med begge steder her. 2 er den x-værdi, den sidste x-værdi i intervallet, hvor den er voksende. Men det er også præcis der, hvor den starter i forhold til, hvor intervallet starter i forhold til, at den bliver aftagende, i forhold til, at den går ned af falder. Så man skal huske at have det med begge steder. Og så er den voksne igen her. Vi skriver det interval, der så løber fra 4 op til 7. Det kunne også godt være, at vi bare fortsætter her måske. Og så vil vi bare være voksne hele tiden. Så vil der ikke være nogen af. Og den største værdi herovre, så kunne man fx spille sig. Så monotoniforholdene, det betyder bare, prøv at finde ud af, hvor den er voksende aftagende. Nogle gange kan den også være konstant. En funktion, hvis graf bare er vandret, måske bare et vandret stykke. Så vil det være konstant i stykket. Voksende her, konstant og voksende igen. Og det er monotoniforholdet. Så kan man også komme ud for at skulle finde det, som man kalder ekstreme, med sådan lidt fint ord. Et ekstremo og flere ekstremer. Det er der, hvor det er sådan det ekstreme. Det er der, hvor den enten er allerhøjst, hvor der er et maksimum, eller hvor den er allerlavest, hvor der er et minimum. Så det her betyder altså at finde maksimum og minimum. Og her er det forholdsvis nemt, når vi har en graf. Maximum kan du også godt skrive. Maximum, det har den i x alene 2. Og så har den en eller anden værdi. Det kunne være, det var 8. Det er 14 måske. Og tilsvarende minimum, den ligger hernede. Det var det, var x og 4. Og den har en eller anden værdi her. Og det kunne være, det var minus 5. Nu har vi fundet maksimum og minimum her. Ja. For lige at tydeliggøre pointen, så lader vi lige den her løbes sådan der. Det er lige lidt mere op til. Måske lader vi den bare fortsætte her. Fordi så har vi jo fundet et maksimum her. Det er det sted, hvor den er allerhøjst. Men her, hvis vi sådan ser, i hvert fald kun lige i det her område her, så er der også et maksimum her. Men det er ikke det allerhøjeste. Så man taler om et globalt maksimum. Og nu er globalt
Altså globalisering, så er det hele verden. Så global, det er det allerhøjeste sted. Det er det maksimum, som er det allerhøjeste. Og så kan man også have noget lokalt. Det er sådan et mindre område. Så det her, det vil være et lokalt maksimum. Så den har et globalt maksimum her, som vi skrev før. Og der vil være et lokalt maksimum der, hvor x var 7. Og så kan det være, at værdien var måske 4 herovre eller hvad det var. Tilsvarende med minimum. Men man kan også godt... Så før, da jeg sluttede med de her to steder, der var det der globalt minimum. Det var det allermindste sted. Lad os nu sige, at den går sådan her for eksempel. Så har vi stadigvæk et minimum her. Men hvis den ser sådan her ud, så vil det her være et lokalt minimum. Fordi der er andre steder, hvor funktionsværdien er mindre, hvor vi er længere nede. Her er vi ved minus 5, men herover, der kommer vi jo meget længere ned. Og herover, der kommer vi også bare længere ned. Så bare der er et sted, hvor vi er længere nede, så det er ikke et globalt minimum. Så i det her tilfælde, hvis vi nu tager den her tegning her, så vil det være lokalt. Lokalt minimum, det her. Her er ikke noget globalt minimum, for der er ikke noget sted, hvor man allermindst. Den fortsætter bare nedad der, og den fortsætter bare nedad der. Og tilsvarende, hvis du har fortsat opad her for eksempel, så vil der ikke være noget globalt maksimum. Så monotoniforholdene betyder bare, find de intervaller på x-aksen, hvor funktionen er voksende, og hvor den aftagende er eventuelt konstant. Det er ikke så tit. Ofte skal man også i forlængelse af det finde ekstreme, og det er bare et fint ord. Nogle gange hedder opgaven også bare finde maksimum og minimum. Hvis der står finde ekstreme, betyder det altså bare det. Så det er bare en... Det er nemt, når man har grafen. Så skal man bare aflæse det så godt, som man nu kan. Så det er sådan første skridt i forhold til at sige noget om grafens udvikling og udseende og dermed funktionens... altså lave noget analyse af funktionen. Så det var det er sådan set det, vi snakker om i kapitel 4.1 intervallerne, og så første halvdel af kapitel 4.2, det er de her monotonie forhold og ekstremer, og der er også nogle økser, jeg har til.